Hele verden bliver tilskuer, når H.C. Andersen fylder 200 år 2. april 2005. Og du kan komme med på første række. Danmarks største scene forvandles til verdens største eventyrshow, når verdensberømte kunstnere og gæster fejrer H.C. Andersen. Køb din billet til Once Upon a Time, et show i verdensklasse i Parken på Billetnet og billetluen.dk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mød en familie med 11 børn i en ny serie på DR1. Så er der kommet 4 i bad i gangen. Det er mængden, der gør det. Første afsnit tirsdag 20.30. This is my first taste of the high mountain ranges. And with it go any lingering hopes that this journey might be easier than we thought. Michael Palin går lige til kanten på verdens tag i morgen 20.05 på DR1. Et barn burde ikke have lov til at leve sådan et lorteliv, som jeg har levet. Det er forkert. DR2 sætter fokus på den sociale arv. Når det bliver i familien. Temaaften i morgen 20.30 på DR2. To tredjedel af indbyggerne i Texas er overvægtige. Resten er svært overvægtige. I'm not going to change myself for society. Anyone who really thinks I should can simply bite me. Mød indbyggerne i Amerikas fedeste by i aften 22.10. Hvis man ser bort fra statistikker, hvis man ser bort fra lov, hvis man ser bort fra hændervridende eksperter, er det så i orden at købe sex hos en kvinde? Vi rejser spørgsmålet i magasinet søndag lige om lidt.